rigtig godt. Okay, du er gravid med baby bingo. Så du skal lege, at du er gravid. Okay, hvis vi skal lege det her, leger vi det ordentligt. Hvordan leger man gravid? Jeg gør lige den her parat. Min ryg. Mine fødder. Masser mine fødder, Blodig. Masser mine fødder. Bandit healer. Jeg er sulten. Jeg er nødt til at sidde ned. Hvor er min E-vitamin-creme? Et eller andet om strækmærker. Au! Hvor? Du falder ikke på det. Hvordan kunne du? Au! Jeg er gravid. Fart ned, Blodi. Det er hårdt at løbe. Følger hun stadig efter os? Au. Ups. Vi må hellere samle det op. Mine makron. Hvor er du tung, Bingo. Louis, samler du det op for mig, Marker? Okay. Jeg sætter mig lige lidt. Pas på, store mause. Undskyld. Mand. Jeg er sulten. Okay, men husk, far, at du skal spise for to personer nu. Det lyder rigtig godt. Au, pas på. Når vi har agurker og radiser. Jeg har faktisk sådan en trang til dimsum. Dimsum? Babyen vil have dimsum. Okay. Min. Hva? Jeg prøver igen. Min. Så. Min. Min. Stop, Bingo. Jeg er sulten. Op. Kom, far. Gravide mennesker skal altså også have motion. Mand. Hvor er det her ubehageligt. Min ryg. Glem motionen. Jeg bliver nødt til at sidde ned. Hvordan går det, gravide mand? Ja, det går strygende, mand. Jeg fatter ikke, hvorfor man siger, det er så hårdt. Skønt. Nå, men snart vil du kunne mærke babyen sparke. Nej. Jeg er sikker på, at det ikke starter før.